Velkommen til økonomisk kredsløb. Her har vi, i dette kredsløb, der har vi 5 elementer. Vi har husholdninger, og det er sådan noget som mig, familier og andre folk, der bor her i Danmark, som tager i brug af de her ting. Og så har vi staten, og det er det her. Og det er regioner og kommuner, det kan også være hospitaler og skoler og politistation. Og så har vi virksomheder, og det er for eksempel butikker og virksomheder, som fremstiller ting og sælger dem. Og så en virksomhed, det producerer noget, der kan bruges og der kan efterspørges på brugerne. Og så har vi udlandet, der er heroppe, og bankerne, der er hernede. Og det vil jeg gerne fortælle noget om senere hen. Ja, og man kan så bruge modellen her til, at når man bruger penge, for eksempel os familier, vi bruger penge nede i virksomheder, så tjener de penge på det. Men på samme tid, så betaler butikkerne selvfølgelig også løn til dem, som arbejder til os husholdninger, så vi får penge igen. Men så snart vi får løn her, med os der bor i husholdninger, så skal vi selvfølgelig også af med det til skat og afgifter, og så ryger det herned til det offentlige. Og det offentlige, de betaler så tilbage med f.eks. kontanthjælp, pension, som vi sparer op til. Og det kan også være SU, og de betaler også løn til folk, der arbejder i det offentlige, lærere, politibetjente og læger. Men det kan så vel også være, hvis man er syg eller er arbejdsløs, så betaler de også en penge. Og det offentlige penge, det bruger selvfølgelig også penge for at lave skoler og hospitaler, eller andre ting, de skal lave. Så der betaler de noget til virksomhederne, og virksomhederne, de skal selvfølgelig betale afgifter og skat tilbage, og sådan kører det rundt i en cirkel. Og ja, her har vi så finansiel sektor, og det er den, der primært består af banker og kreditforeninger, og de udlåner så penge til f.eks. staten eller os. De kan også udlåne penge til virksomheder, og det består det mest af, og pengene de stammer sig fra opsparinger i det offentlige og i husholdninger, hvor vi har sparet op, og det kan også være for virksomhederne. Og den finansielle sektor formidler også at købe værdipapirer, aktier og obligationer. Og så har vi udlandet, som er heroppe, og det er alle virksomheder, institutioner og enkeltpersoner uden for Danmarks grænser, som vi handler med, som er en del af det. Og de penge, strøm der går mellem Danmark og udlandet, er relativt simpelt. Det drejer sig om betaling, når vi køber noget for eksempel, eller handler ting derfra. Og det kan være internet eller grænsehandel. Og så kan vi se, mellem virksomhederne og udlandet er der en naturlig pengestrøm, som består af betaling af varer, som virksomheden eksporterer, og forydelse, når vi importerer.